Så er det torsdag igen. To på Toppi og Tos. Et nyt sted i anlæge i Torres. Dejligt sted, men husk at rydde op efter jer. De kapsler, som vi spredte ud her for nogle uger siden, dem har vi samlet op, bare sådan så det er sagt. Og græsplænen, den er så fin, det er næsten som en golfbane, ikke? Spiller du golf? Nej. Det er jo godt nok meningen, at jeg ville til at spille golf, da jeg gik på pension. Men jeg synes faktisk, det er noget svineri med de der golfbaner. Ja. Fordi først så laver man nogle flotte pæne planer. De findes simpelthen ikke flotte. Så begynder man at bore huller i dem. Ja. Men nej, jeg spiller fodboldgolf. Fodboldgolf? Ja. Det er sådan, der behøver man ikke en helt masse udstyr. Nej. Der er en dejlig fodboldgolfbane op på Lønstrupvej, lidt vest for Jørgen. Lønstrupvej 639. Det er ikke så tosset. Nej. Og det er noget... Der kan de være sammen, både små og store, unge og ældre, og dem midt imellem. Ja. Jamen, det er godt. Vi opfordrer folk til at spille fodboldgolf, men jeg har også, nu vi er oppe på Lønstrupvej, oppe i nærheden der, så har jeg skrevet lidt om en golfspiller. Der er nemlig også en golfbane. Ja. Og det er tæt ved et eller andet deroppe. Ja. Og ham her, han kunne stå der og slå med sin tjøl i et tempo, som en kunne følge. Lad mig sige med sammen, at han slet den kunne ramme. Så nu kalder de ham Vindebjerg Møl. Det gør de. Og det var det, vi havde for i aften. Tak for i aften og på gensyn på næst. Torsdag, det er torsdagsdægte. Og to på Toppi og Tos. Og det var Tos.